Fællesskab. Og fællesskab. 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 Luksus. Hvorfor vil jeg ikke på efterskole, tror jeg? Altså. I hvert fald op til sådan en besøgsdag. Og så ved jeg ikke, det synes jeg var, der var en rigtig god stemning her. Jeg er enebarn, så sådan, for mig har det også sådan, været ret dejligt at sådan, bo sådan, sammen med nogle andre sådan, unge. Når der var en mulighed, så skulle jeg ikke se, hvorfor jeg ikke skulle tage den. Og når det lød vildt fedt. Så meget natur. Lærerne er meget sådan åbne over for eleverne. Vi danser sådan noget folkedans nogle gange. Jeg synes, det var fedt, at der ikke var sådan, at det ikke var en sportsefterskole eller musikefterskole. Fordi jeg tror, jeg ville blive træt af, at alle bare interesserer sig for det samme, men med Bavnehøj, der er det bare, alle er bare fra forskellige steder og interesserer sig for alt muligt forskelligt. Det synes jeg er vildt fedt. Ret god tillid sådan, mellem lærere og elever. Det var vildt hyggeligt og vildt fedt. Ikke kun faglige ting, men også nyttige ting, man kan bruge sådan videre i livet. Nogle gange til kor, så kan man virkelig sådan få det der sådan superhumør og sådan.